Velkommen til MarketTimer.dk Her fredag aften, der vil jeg lige tage et lille kig på en, en sektor eller en, en industry, som jeg ikke har kigget på så ofte. Jeg har kigget lidt på nogle af delaktierne i den. Men jeg vil lige tage et hurtigt kig på på tørlastrederier, eller dry bulk, som det også hedder. Det som mange de kigger på, når vi er inde i den her sektor, det er jo blandt andet det, der hedder Baltic Dry Index, altså det fortæller os lidt omkring aktiviteten og den prissætning, der er på det her øh, tørlastmarked. Øh, og det er et indeks, der er samlet af dem her, der hedder Baltic Exchange, som så har lavet et, et indeks ud fra nogle, mener jeg, det er kontakter direkte ved en masse af rædderierne, hvor de får en masse live data feeds fra, så de kan se øh, så meget, meget up to date, hvad bliver forskellige fragter handlet til, og hvor, stort, øh, hvor, stort, hvor stor efterspørgsel er der i forhold til udbuddet. Der er nogen, som bruger det her indeks til sådan næsten at tegne trendlinjer på, for at få en vurdering af, hvordan er den generelle økonomiske situation. Det kunne være, at man forestiller sig, at nogen ville tegne noget her, eller noget her, eller et eller andet i den stil. Jeg kan godt se ideen i det, at man ligesom kan, kan bruge det til at se lidt omkring, hvor stor store og udbud og prissætning der er. Men jeg må bare indrømme, at jeg har aldrig rigtig fundet øh, sådan de korrelationer i det, hvor jeg sidder og tænker, at hold da op, her har jeg virkelig fundet en, en, øh, en, en smart måde at se, om økonomien er på vej op eller ned. Og, og en ting er jo så at finde ud af, om økonomien er på vej op eller ned. Vi skal jo også vide, hvad det så betyder for, for de aktier, vi er i. Så hvis vi kigger på det her, jamen, så er der jo sådan en vis tendens til, at Baltic Dry er, øh, er bundet ud og nu øh, har kørt op ad øh, faktisk en gang siden 2016. Og det skulle man jo så tro, der vil medføre en enorm masse stigninger i prisen på på de her tørlastrædderier. Så lad os prøve at kigge lidt på, hvordan det reelt har set ud. Dem vi kigger på i dag, det er øh, DS Norden det er Gold Ocean Group og så er det Jin Hui. Jin Hui. har jeg jo kigget på for nylig, da der var ryst fremme om at den kunne fordobles. Det er jo så i hvert fald ikke sket, men øh, den skal vi også lige have et kig på. Vi starter lige med den øh, dansk noterede DS Norden her. Og øh, hvis vi kigger på den, så er den jo, øh, hvis vi kigger på på den relative styrke i forhold til markedet, Jamen så brød den ned øh, og, og begyndte at gå i salg her tilbage i, i maj 2017. Vi kan lige prøve at gå tilbage til starten af 2016 og kan se, at hvis det er rigtigt, hvad, hvad vi så der med vores Baltic Dry Index, at det bundede ud i 16. jamen så passede det faktisk meget godt med, øh, at DS Norden for, for alvor fik fart under, under vingerne her. Men siden da er den altså tippet, og på trods af at Baltic Dry er fortsat opad, jamen så er ds Norden altså kørt nedad. Så der kan man sige, at der passer den ikke farligt godt, og jeg kan også generelt bare bedre lide at bruge min, min graf. For selvfølgelig kigger jeg på sektorer, jeg kigger på verdensøkonomien, men jeg kan nu engang godt lide at se, at når vi begynder at underperforme her, vi falder ned igen, så er aktien ikke interessant for mig længere. Man kunne godt blive fristet til at sige, at nu begynder vi at definere en opadgående trendkanal, men vi kan bare se på vores hvad hedder det, comparison hernede i forhold til, det samlede indeks, vores relativ styrke i forhold til indekset, at vi ikke sådan i imponerende styrke på noget tidspunkt, hvor man sidder og siger, hold op, der var et klart købsignal. Til gengæld kan man sige, så krydser vi ned igennem her med det, det glidende gennemsnit, vi er i kraftigt salg her, vi har vores trendindikator hernede, som, som viser selv, og så bouncer vi på de glidende gennemsnit, der bliver sendt nedad, og fra det tidspunkt af her omkring de 120, der har der altså ikke rigtig været noget, hvor jeg sidder og tænker, at nu aligner alle vores øh, vores indikatorer, vores øh, vores price action setup, øh, faktisk så peger det hele nedad, og øh, siden gang slut i øh, 17 start 18, der har DS Norden været fuldstændig øh, ubrugelig for mig, sådan set ud fra rent tekniske perspektiver. Så kan man selvfølgelig overveje, at hvis Baltic Drive fortsætter opad, øh, og man tror på casen DS Norden, jamen, så kan man muligvis fange noget value i den. Nogen ville formentlig sidde og kigge på øh, de store øh, akkumuleringsområder, der ligger her, hvis vi lige prøver at smide den på. Sådan her, jamen der er vi lige nu, og der kunne man måske argumentere for, at det var et sted, hvor, hvor køberne ville sætte ind. Øh, så længe jeg ikke ser noget decideret begyndende øh, trend, der kører opad, hvor vi for alvor får øh, en, en aktie, der kører stærkere end markedet, og vi begynder at se de her bevægelser opad, jamen så er DS Norden øh, fuldstændig umulig for mig at gå ind i. Øh, jeg vil ikke engang kigge til den side. Hvis vi kigger på Golden Ocean Group, den skulle komme her. Hvis vi lige prøver at stave til den, der kommer den, og vi skal have fat i den norske hernede, sådan der. Så kan I se, at den har bundet ud. Den havde en nedtur, bundet ud, og der kunne man sagtens arbejde med det, der hedder sådan en frying pan bottom, altså sådan en. Den dannede over tid sådan en en øh, stegepande bund her, altså sådan en med to kanter og en lang flad bund. Og så begyndte investorerne at sige, at det var åbenbart det nye niveau, øh, den skulle ligge i, og da den begyndte at stige opad her, så kunne man begynde at købe. Personligt vil jeg ikke have fået et købsignal før sådan her omkring i 63. Så det var egentlig ikke så imponerende. Jeg blev muligvis faktisk smidt ud med et lille tab øh, nærmest et år efter her. Så det var ikke verdens mest imponerende investering. Og så kunne jeg muligvis være blevet sendt ind igen en gang her, faktisk med endnu tab til følge. Den har ikke været specielt imponerende, og lige pt. at vi godt nok brugt ned igen med en opadgående trendkanal. Men det er ikke en imponerende trendkanal, det er ikke sådan en, hvor vi sidder og, og klapper i hænderne og så siger, yes, samtlige bunde de passer bare fuldstændig med. Den springer sådan lidt til højre og venstre, som I kan se. Så har vi... Noget test her, men så har vi en bund her, en mulig bund her, en bund her, en bund her. Som I kan se, det er ikke sådan, at, at de bare ligger og rammer bunden af kanalen fuldstændig lige, og nu er den altså muligvis brudt ned igennem. Der ville også være nogen, der kunne argumentere for at sige, jamen vi har en bund her, en bund her og en bund her, så fra nu af skal vi opad. Og der må jeg bare sige, at når jeg kigger på mine tekniske setups, så vil jeg gerne have et setup, hvor jeg kan se der ikke er ret meget. Der kan ikke være ret mange der er i tvivl om sådan et setup. jeg kan ikke lige finde et eksempel inden for den her sektor lige nu, men man kunne sagtens finde nogle setups hvor man kan se at man har ramt kanalens bund 1 2 3 4 gange og og man begynder at få et fantastisk femte setup, hvor man kan sige at det her det kan ikke tolkes på andre måder end en opadgående trendkanal. Det her, det kan tolkes på temmelig mange måder. Det er, et, vi kan sige, at bunden er her, og vi kan måske endda tegne en eller anden stor øh, eller en stor akkumuleringsområde her. Vi kan muligvis tegne en, en trendkanal. Øh, vi kan finde rigtig mange forskellige konstellationer her, og øh, det skal man lade være med. Man skal altid sørge for at og, og prøve at zoome lidt ud og så sige, kunne der sidde mange at finde hver deres version. Nogle gange kan man næsten finde en graf, hvor, hvor man både kan argumentere for en, en optur, en nedtur og, og en sideværds. Det kunne for eksempel være, nu skal jeg lige prøve at se, nu har jeg ikke engang lige kigget på den i dag, men det kunne være sådan en som, som Teva, som jeg havde fremme forleden dag, hvor I kan se bunden hernede, hvor man kunne sige, at man kunne faktisk både kigge på, at vi var i gang med en opadgående trend, man kunne også argumentere for en nedadgående trend, og man kunne også Argumentere for sådan et, et sideværsområde her. Og der føler jeg lidt at Golden Ocean Group øh, befinder sig i lige nu. Jeg er i hvert fald i en. Hvis vi prøver at gå tilbage til den. Jeg er i hvert fald i en. Øh, øh, når jeg kigger på denne her, så har jeg i min optik. ah, ja, det var vist den forkerte. prøv prøver lige at se en gang, imellem, så spiller mit software mig her et lille push. Der kom den. Så fik vi den rigtige. Øhm, og der er vi altså lige nu, at jeg i hvert fald både kan finde en sideværdskanal og en opadgående kanal her, og så er jeg ikke tryg, fordi jeg vil gerne have det der, hvor alle sidder og ser det samme og tænker, nu kan det kun gå opad, og så bliver det lidt til dels en selvopfyldende profeti. Den sidste, vi skal kigge på i dag, det er Jin Hui. Den norske version her også. Og der lavede jeg en video for et stykke tid siden, da den begyndte at bryde op her. Jeg tror faktisk, det var, var det lige omkring 11 stykker, da jeg øh, lavede den. Hvor vi var inde og sige, at den begynder faktisk at vise nogle gode takter. Vi har vores trendindikator hernede, der viser øh, go. Vi har øh, vores relative styrke, der viser go. Øh, vi har, den er steget op. De glidende gennemsnit ligger rigtigt. Vi har fået et fald tilbage. Den begynder at stige. Og jeg mener, jeg lavede min video sådan lige her omkring en. I må ikke hænge mig op på det, men jeg mener, det var omkring en 11-12 stykker. Og i dagene derefter, der hamrede den jo bare opad. Og øh, jeg sad der ærger mig lidt over, at jeg ikke var gået med på den, for at være helt ærlig. Men øh, det, der så skete, var, at den var rammet de 14, og jeg sad lidt måbende og kiggede på den, bare kørt opad. Og så brød den ud af det her øh, lange, lange område. Jeg tror en dag, jeg var inde og så tegne en kanal på den sådan her, netop den var brudt op igen, faldt lidt tilbage og så skulle vi videre opad. Men jeg var også inde at sige, at det her, øh, den her boks, den vil jeg jo gerne se bryde af. Jeg ved, I begyndte begyndt at høre, være lidt trætte af at, at, at høre mig sige det måske, men jeg vil gerne se den bryde ud gennem de her områder, falde tilbage og så få en, en begyndende tur op og prøve at komme ind øh, her omkring, øh, når vi har de her logiske niveauer at komme ind på. Og den bouncede bare aldrig rigtig op. Den var op og vende heroppe i en 14-15 stykker. Og nu er vi altså nede i omkring 10, så den er faktisk faldet med en, tredjedel tilbage næsten. Hvis den skal have en gang på jorden som en yderligere optræd, så skal den altså til at finde sin optræd nu. Den skal ikke falde ret meget længere tilbage her, fordi så begynder trenden at være fuldstændig væk, så kører vi bare videre i den her øh, øh, konstellation her. Så den skal altså til at begynde at, at finde sin, sin bulltrend og køre opad, ellers så vil jeg vurdere, at denne her med øh, en mulig fordobling af prisen, det har øh, forholdsvis lange udsigter. Så der er ikke nogen af de her uh, tørlast uh, dry bulk uh, som jeg er specielt imponeret over lige nu, uh, af dem vi lige kan finde i den nærmeste geografi, altså hverken Golden Ocean, uh, Jinhui eller uh, DS-snoren. Når jeg siger i den nærmeste geografi, så snakker vi jo primært sådan i hvert fald, hvilke børser de er på eller ejerskab, fordi jeg mener både Jinhui og Golden Ocean, de er... Øh, registreret at øh, det ikke er Bermuda eller det er i hvert fald ikke lige øh, her i det allernærmeste nabolag. Så, men vi betragter dem lidt som vores, når de kan handles på vores børser. Sådan er det jo i sådan nogle små lande som vores. Men det var alt for nu. Øh, pas på jeres penge derude. Især hvis I er på vej ind i noget tørlæs, Det er ikke noget, jeg vil røre ved lige pt. God investeringslyst.